Hvad er feminisme for dig? Hvad er feminisme for dig? Jeg tror, at feminisme først og fremmest er retten til at være en person også med sine egne værdier, også kvindelige værdier. Hvorfor går du ind for feminisme? Det gør jeg, fordi jeg synes, det er ret tydeligt, at der stadig foregår en undertrykkelse af kvinder, både verden over, men også her i Danmark. Og det kan jeg ikke lade være, som det er nu. Så jeg synes helt klart, at feminismen har sin berettigelse. Okay. Synes du, der er fuld ligestilling i Danmark i dag? Nej, det synes jeg under ingen omstændigheder, der er. Specielt er der jo ikke ligeløn. Det er et meget konkret eksempel. Så, og der kan man altid gå ind i statistik. Statistik er noget af det bedste for feminister. Fordi så er der ikke så meget diskussion længere. Fordi der kan man se, at der ikke er lige rettigheder for mænd. Så, ja. På hvilke punkter bliver kvinder i Danmark undertrykt? Så der er en af de største, tror jeg, det er til den her med, at der er visse forventninger til, hvordan man skal se ud som kvinde. Altså, vi ser det stadig, altså det er heldigvis blevet bedre efterhånden. Vi ser det stadig i reklamer med de her skelettynde kvinder med perfekt hud, og som aldrig ser til morgengladende ud eller noget som helst. Og altså, jeg kan gengælde for eksempel, når drengene siger, at jeg kan bedst lide piger uden makeup, eller som en af de virkeligheden piger, der har makeup på, så det ser naturligt ud, ikke? Så det ligner, de ikke har makeup på. Og der er virkelig mange forventninger til, hvordan man skal se ud, og hvordan man skal opføre sig som pige. Altså, der er også sådan noget med, jamen altså, hvis en fyr lægger an på en, så er man lidt forpligtet til mindst at spille lidt med noget af vejen, eller man skal spille kostbar, fordi man helst ikke gå ud og lægge an på nogen selv. Så der er alle de her ting, som vi egentlig lader som om rigtig finder sted nu, fordi vi har jo ligestilling, som stadig finder sted. Altså det her med, at kvinden ofte skal være passiv, og ikke må gå efter, hvad hun vil. Især ikke, hvis det betyder, at en mand føler sig mindre mandig, eller at det er på hans bekostning, kan man sige. Så kan det da blive og det er alle de her små ting, som er med til at skabe en gennemgående undertrykkelse. Hvorfor er det stadig svært, for eksempel at komme til tops som kvinde? Noget af det, som er svært, det er jo, at i det øjeblik, man får børn, så bliver skævvridningen mellem mænd og kvinder pludselig meget markant. Et af de ting, som vil være meget effektivt, hvis I spørger mig, så vil det være at lave tvungen barsel til mænd. Ja. Altså, det vil sige, at når man får en lille familie, så er det også inden for det første år, at man ligesom lægger de mønstre, som den familie kommer til at have i de næste 18 år. Og det vil sige, at hvis moren ligesom påtager sig det hele, så bliver det også sværere for hende senere at komme ud igen. Så man skal ligesom også som kvinde forlade hjemmet og give ansvaret til mænd. Føler du, at vi mangler flere mandlige feminister i Danmark? Helt sikkert. Det kan være rigtig svært at være feminist som mand, fordi det handler om at være bevidst om de privilegier, man har i forhold til sit køn, og sørge for, at alle får adgang til de privilegier. Så det er rigtig mange, der måske åbner døren på klem, og så ligesom bare bakker ud igen, fordi det altså gør ondt at få rykket ved sine privilegier og sine idéer om, hvordan verden hænger sammen. Fordi verden hænger sammen på en helt anden måde, end jeg tror mange mænd tænker over den.